Ja, bare begynd. Han havde en ordentlig hug. Han havde fedt hug. Fik vi den? Ja. Shit. Han fik faktisk en rigtig god video, også af spratten han lavede. Det var også derfor, jeg bare lader den gøre det, du ved. Telefonen. Min telefon kan tage en video med. Og han har fået en hule. Nej, den havde crampet sig ind i hulen. Og så bare tage hele hulen. Ja, fuck det. Jeg tager bare hele hulen med ud. Jeg vil få dig. Ja, den får du også lov til. Jeg skal bare have den ud af den hule der, fordi... Ja, okay. Anders, jeg har fundet ud af, hvor nisserne bor. Ja. Prøv at se, der højt hjørne af vindueskarmen. Derovre bor nisserne nede i rotten, nede i kuglen. Jeg ved godt, det var det svært. Det er derfor, der er så mørkt inde i hulen. Det er fordi nisserne sover. Jeg gør nu det? Er du ikke sulten? Jeg skal bare lige... Vores den billede, der har altid 100% huggaranti. Han plejer også hug. Den plejer også hug. Prøv at tage en af de andre. Men nu begynder hun det sjove. Og så skal vi ikke gå derhen nu, fordi hun vil... Når hun først har fat, så... Altså sådan ordentligt fat, så lige meget, når du får forbi. Du er en skændsel for din arbejde. Det er du fucking ned ad lortet. Og han havde spist det. Han havde bare ikke et hug. Wow! Han var bare fucking doven. Ja, så bare slæb det med sådan en haffat. Så... Ja, det havde jeg ikke ked af. Ej, Han er bare fucking doven i dag. når det er bare det der med, at du bare står og bare kan tage. Nå, vi har en slange, der slet ikke gider. Jo, nu skal han bare. Hun skal lidt tid. Fordi nu har hun slået den ihjel i gåsøjne. Ja. Så nu skal hun bare lige have tid til at... Gøre sig klar. Ja. Fordi du Du kan er se, skændsel. havde hun ikke ville have den, så hun sluppet den helt nu. Ja, så var hun også... Hoppet af den. Så var hun slået med sin køjle. Lige nu er hun bare ved at gøre sig klar til spisning. Du er et skændsel, at du ikke laver et hug. Ja, hvorfor bliver det? Det er en afligningsgrundlag snart. Det var et skændsel, det der. Skændsel for din... Den mindre end dig kan have lavet fed hug. Det var godt nok noget af spidt alt skub i hvert fald. For jeg kigger bare lidt sådan, du har fat i den nu. Okay, du har røvsyg. Ser det dumt ud? Nej. Egentlig ikke. Spørgsmålet bliver, om det bliver nødvendigt at skulle fylde på den. Se over. Og så det der kommer til at ske fremadrettet, det er, når vi laver tøj, ikke? Så laver vi et billede. Så for satan, nu sker det. Hvad så, jeg har taget billeder hele vejen igennem. Ja. Det eneste, jeg mangler at tage billeder af, det var, at vi gjorde det rent. Ja, det er sgu. Men det tænker jeg lidt er irrelevant. Ja. Og jeg har heller ikke taget videoer og billeder af, at jeg er foodie og kan være... Ja, det behøver du heller ikke. Nej. Men Smagte den godt? Hvad siger du? Men hvad smider vi her i, når det er? Det ved jeg ikke. Ja. Kan jeg låne i telefonsvaret? Så gør vi lige noget her. Den lange af dem er færdig. Jamen, så tager du bare en med. Vi får bare med telefonen stå. Der er to til hver. Så bare fået mens... Så tager jeg bare billeder af kameleonen, så vi kan lægge på. Jeg har også
Det skal vi også have lavet det der, tror jeg. Ja, nu tager jeg bare billeder sådan lige. Ja. Men jeg har også lidt af kamionen også. Ja, ham fodrer du bare. Jeg gider ikke engang tage en video af ham. Jeg gider ikke engang prøve lige nu. Nej, ikke når han er en skændsel. Så har han ikke fortjent at være en del af den. Nej, så skal han ikke have æren af og... Han har taget et billede af, hun virkelig gav bare over. Bare husk at komme Prøv at se den der, hvor det er sådan sød. Bare husk at komme bagfra. Så hun ikke lægger mærke til dig. Er du ikke mere sulten? Om igen, og så spiser den anden bare en ekstra. Når den gav slip på den, eller hvad? Nej, den har den nede i maven. Ja. Jeg fik også det der med det på brystet. Men det der, det kan jeg bruge. Ja. Jeg lægger den bare ind i gruppen. Ja. Hvis jeg trækker dem ud derfra. Skat, i worst case, så tager du altså bare den sidste. Og når der er lige færdige. Må jeg prøve at give den derovre? Jeg skal bare prøve at give den anden, der du står med Ja, der. men den gider ikke. Den gider ikke. Nej, så bare lad den. Ja. Så skal han bare lukkes for. Det gider jeg simpelthen ikke. Nej, Det er du en skændelse for din fucking art. når de ikke gider at æde, så må de jo være. Så prøver vi igen lørdag. Ja. Men så ved vi jo så bare, at den vores ikke skal have. Ja, nemlig. Og der er nemlig kamera på mikro. Og han tog den. Ja. Ja, og så skyder 3-4 hoveder om havde. Hvad siger du? Om der så skyder 3 eller 4 af de der små penge, de så der sidder om. Det var vanvittigt. Det er en, der er så ligeglad med at kaste i hovedet. Ja, det er faktisk en god vinkel, vi har lige. Ja. Det var egentlig også derfor, jeg tænkte, og når der skal, så tager du også fra den sidste. Det vil jeg gerne give. Ja, det må jeg også. I kan skiftes til det. Det tænker jeg, det er smart. Så ved jeg ikke, om vi skal ofre billeder og give på det. Nej, vi har ikke op til det. Nej, men så skal vi tage en af de store gule, for at tage den derovre. Ja, når den store der. Ja, en af de store gule. Ja. Så at tage den der 230 gram små af rotte derovre. Ja, vi kan prøve. Ja, men han skal snide en kasse. Det kan Ja. han til. Ja. Normalt hvis det er der fodrer jo altid i kasser på nærheden der. Nu strækker hun den. Skal jeg prøve at kigge? Kig dernede. Nu strækker den. Det er altså noget sjovere at kigge på hende der, end de der små pølser der. Nu strækker hun den lige en gang, fordi hun skal trække den ud. Ja. Så den mennesker sig, så hun nemmere kan få den ned. Klemmer den og strækker. Ja, det er, men igen, det er... Så brækker hun også lige alt i den. Nej, Anders, har det ikke været helt rart, at der slet ikke har været diskussioner mellem mig og Jimbo, efter I kom hjem? Jo. Jeg synes, det er rart. Men igen, hvad skal vi også diskutere? Jeg er begyndt at komme med den der, ja, du får ret, skat. Og jeg får fred. Hvorfor kan du lige gå og lade min kone? Nu er jeg begyndt at sige det til ham, og så er det ikke sjovt mere. Ja, men du vil ikke have mere. Så må du undvære. Skal vi se, om det er fordi, det er en amatør, der gør det? Så griner jeg, hvis det er fordi, det er en amatør, der gør det. Jeg griber. Skændsel. Fucking skændsel. Der er en med, der går max en uge 14 dage, og Fuck, jeg glæder mig til at skal med min egen seng, så sover jeg helvedes til. Det kommer jeg også til. Jeg sover helt vildt godt her. det er i teorien egentlig også kun jeres ting, der holder os tilbage til for at skal hjem. Jeg er ligeglad med driften. Chok. Skændsel. Skal den lige se det? Skal den ikke have den derovre? What the fuck? Brian, han har snappet til mig. Hvad? Ja, giver du det frem i, når det går. Jeg skal bare lige frem i en kasse. Det må, når vi bor nu. Er det ikke bedre at vente, til vi lige er sikre på, hun har...
til den. Jeg var i gang med den i hvert fald. Indtil man i hvert fald er halvvejs. Hvor er den sidste? Hvorfor har jeg gjort det ekstra tørre 60'eren? Den ligger selvfølgelig også. Der. Ja, det er kun anden foden. Nej, det er det. Den tog sgu den tredje. Men det er kun fordi, jeg ikke gider at smide en kanin ud på et kilo. Og hun får den. Ikke en bog, og det er skraldespanden. Det er lækker. Det er hende der, det er mør. Ja. Og så den der en kornsnor. Men igen, slanger de optimistic feeders. Så det vil egentlig sige, her i weekenden, der er det Bella og Bæstet. Og dem derinde, Ja. der skal have mad. Jeg er sådan Og snugene. Ja, for jeg ved bare, at når hvis de først slipper byttet, så er det svært at få Du skal have briller på. Ja, jeg skal have mine briller på. Hvad er du tilfreds med designet? Ja, ja. Der kunne godt være noget mere i det på en måde. Men igen, det er også begrænset, hvor meget mere du kan proppe i, når det er sådan en lille terræn. Ja, så bliver det måske bare overcrowded i det. Ja, Man skal godt tænke mig, at dyr skal kunne gå rundt der. ja. Vi kan hurtigt få det til at se meget mere voldsomt ud. Altså, jeg ved, vi kommer til at bygge noget fede terrarier, hvor der er plads til rigtig meget i. Ja, Men det kræver bare de penge, der er der til at... ja. Vi skal da finde en dag, hvor vi skal ned til Patrick. Han bor i Røde Kro. Ham der fra TikTok. Kræl din energidrik, eller hvad? Ja. Skal du have en ny? Ja, bare lige mig.